Jamen, godmorgen alle sammen. Velkommen tilbage. I dag er så dagen, hvor jeg skal så til Aarhus, og så tilbringe der de næste 10-11 dage. Så nu skal jeg bare lige op, og så skal jeg lige have fået pakket de sidste ting, inden jeg smutter. Okay, jeg skal være dernede inden 19 minutter over 9 i hvert fald. Og klokken lige nu er 3 minutter og 6. Så er stadig temmelig tidlig, så jeg tror bare, at vi slapper af og hygge mig lidt. Hej alle sammen, mit navn er Tommy, og velkommen til mit blog. Altså, det slog mig lige ind, at jeg faktisk startede alt mit blog med at altså, ligge i sengen. Ja, hun gør hvad? Hun lader mig den overhuse. Vi lader ikke om kumpen, nej. Dem er bare jo, hvad? Til... August kommer vi lige langt. Ja. Ja, men jeg kan lige så løbe i Aalborg, og jeg bare ikke kommer Aalborg. Aarhus er... Hvad er det? Nå godt nok. Từ ba lên trên đây gần 2 tiếng, chạy xuống Aarhus cũng gần 2 tiếng. Nå alle sammen, min far har lige været forbi, så, ja, så det var dejligt at se ham igen i hvert fald. Nu hvor det er ved at være lang tid siden, jeg har været hjemme hos mine forældre, så, så det er fedt, at han lige kom forbi og sagde hej. Nu hvor han så skal noget alligevel her i Aalborg. Ja, okay, shit. Det var meningen, at det skulle være scrambled egg, ja, men åbenbart er det så blevet til en æggekage, så, så ja. Okay alle sammen, så er jeg klar til at hoppe afsted nu. Meget casual sommertøj. Jeg kom til at have sko på i hvert fald, lige stoppe lidt her. Og check what I got. Nu skal jeg se her. Se her. This one. Bare roligt, det er sådan en fake ørering i hvert fald, på grund af at selve karakteren, som jeg spiller, han hedder så Malte, og den her karakter, Malte i hvert fald, han har så ørering på i alle de scener, som han skal være med i. Men jeg tænker, jeg vil hoppe afsted nu, og let's go. Okay alle sammen, så er jeg kommet ned til Hovedbanegården, og klokken er så 15 minutter i 9. Så ja, der er i hvert fald god tid lige nu her. Og det passer meget fint, fordi så kan jeg lige få taget min pause. Ja, det er helt sindssygt. Lige nu er der 21 grader udenfor, ellers så venter jeg bare på mit tog. Så jeg vil bare lige sige, at jeg ved godt, at ansigtet fylder sig hele skærmen. Og det er så også på grund af mit kamera og linsen passer faktisk ikke rigtig sammen. Men på grund af, at jeg har så brugt en adapter, så har de gjort sådan, at billedet er sygt meget cropped. Men det er der ikke rigtig noget at gøre ved. Måske i fremtiden kan jeg investere i et objektiv, der passer. Wide angle objektiv. Nå, okay altså. Der er lige så cirka 10 minutter tilbage, før at, jeg bliver hentet i hvert fald. Det jeg vil her, siden jeg nu kommer sådan en time før, var så, at jeg ville gerne have købt en rød mikrofon, så lyden var lidt bedre. Men jeg fandt ud af, at der var ikke rigtig noget, så det blev alligevel ikke til noget alligevel. Udover at jeg så fik købt en lille Manfrotto-stativ, så var det også nemmere at holde kameraet. Jeg ved ikke, det var så lidt ærgerligt. Hvor jeg har glædet mig lidt til at så købe det, og så kunne vise jer lidt bedre lyd. Ellers så er jeg på vej tilbage til banegården, hvor jeg så venter på at blive hentet. Hvordan har vi opladet på bagefter? Okay, ej, hvor smart. Det er sådan lidt en backup-agtig. Han vil sidst have sådan en hard med det. Det er sådan en powerbane eller sådan. Ja. Klar på en crazy uge? Det er Patrick. Er det plads? Ja, tak. Så prøver vi den her. Okay, lad os skrive på det. Velkommen til Aarhus Boys. Ja, mange tak for det. Scene 9, det er der, hvor han bliver præsenteret, hvor han går ind ad døren og siger, hej, jeg hedder Erik. Den store scene med investoren, ikke? Og så... Præcis, så det er også det, jeg siger. Så alt er ligesom planen er, og alting går, ligesom vi har aftalt, det gør. Men
Ja, jeg gør med erektionen, som jeg har lyst til. What? Åh, hold da kæft, den ring, mand. Det er sygt. Hej alle sammen. Hey, mand. Godt at se dig igen. Lige måde. What's up? Så, mand. Godt at se dig igen. Lige måde. Okay, folkens, her har vi så selve sættet, hvor ja, wrestling-scenen er bygget fra bunden af, som de tre hovedroller, som i dag skal faktisk bruge hele dagen på at øve, og så træne med en professionel wrestler. Men jeg skal i hvert fald ikke træne, da jeg ikke skal være i ringen. Så kører vi. Ja, så kører vi allerede. Det er sgu meget lækkert. Ja, jeg vil gerne lige dokumentere lidt. Selvfølgelig. Altså, det er god idé. Jer. Der er ikke noget til mig, vel? Jo. Nå. Ja, det var faktisk nok dit gamle manus, det her. Ja, det fandt jo af, jeg manglede faktisk. Okay, så har jeg lige fået den her, som ja, hvad skal jeg sige, det er på grund af, at der er blevet lavet om i manuset, så det her bliver så de nye lines, som jeg kommer til at sige, så det bliver det. Okay, alle sammen, så er det resterende skuespiller er ved at gøre sig klar, og jeg er også ved at gøre mig klar til at så få filmet et interview med karakteren Malte. Okay, alle sammen, så er vi på sættet, hvor Malte, karakteren Malte og karakteren Vigman, som er Maltes chef, som nu sidder her klar i vejret. Altså lige nu sidder jeg lidt og chiller, så det er det. Og det, der ligger på bordet her, det er så det tøj, som karakteren Malte har på. Og altså, du er på arbejde i baggrunden, ja. Så du må gerne tage telefonen, og du må gerne snakke. Ja, I kan bare levere det om ved hovedindgangen. Ja, eller, men ikke så højt, vel? Ikke alt for højt, nej. Ja. Var det i dag og sådan noget? Så hvis du lader, som om du er i tvivl om eller andet, så... Vigman, var det nu, vi skulle aflevere, du afbryder ham bare. Ja, okay. Så, okay. Så bare få dem om og sådan. Altså, det handler jo først og fremmest om at vinde forventningen, ikke? Job som programchef på... Hvad fanden var det hed, Malte? Nej. Vigman. Hvad? Vi har en leverandør her. Hvad var hans telefonnummer, det var? Kasper. Det var... Vi stadig mangler, men bare fra jer. Så jeg ved ikke, hvad der er sket der. Det er fejl, Kasper. Dillbrick, som så er sådan en, der unhacker. Men jeg henvendte, det er jo mere det der... Bum, bare så ligger der en wrestling-skole her, sådan cirka 7 km væk herfra. Wigman? Ja, Wigman. Ja. Wigman. Okay, så ikke Wig. Det der glæde, når du kommer frem til dagen, ikke? Altså, hvor dørene de går op, og alle... Okay, så har vi fået en pause, og så har vi lige været inde og filmet igen, og nu er vi også blevet færdige med det. Så nu tager vi en pause, og så ser vi lige til de andre wrestler dernede, hvordan det kommer til at gå. Det, I kommer til at se nu, det er ikke noget, I skal gøre derhjemme. Disse professionelle wrestlere har masser af erfaringer bag sig, hvilket betyder, at de kan gøre det på en sikker måde, så I skal ikke gøre det derhjemme. Så det her er en advarsel herfra. Men ellers... Enjoy the video. Bagud og igen. Det er meget svært, men tænk over, at ikke er her ikke nok, så vi her kan stadig se. Så går det her langsomt. Kommer. For 10 år siden. Selv når rammer det, så... Nej, Vigman. Højre, venstre op. Og 10 op. Og I skal bare hoppe op. Svinge armen over. Men jeg kaster. Det er ondt, den der. Godt, det kan være, der er på det. Det her skrev jeg ligesom for at få det til at virke med dit arbejde. Ja, det tror jeg. Vi må gerne bare lukke gården. En anden form for tillid, jo. Ja.
Vi laver heller ikke det hele i dag. Vi laver bare lige nogle af scenerne. Ja, det er også sådan, det skal være. Der skal trænes til magtstrenge, fordi vi skal have penge i kassen, og jeg lover jer. Jeg lover jer for. Sunes mor er tosset på Sunes, han spiser alt. Der er sgu ikke nogen her, der er kriminel, du. Der er ikke nogen her, der er kriminelle. Nej, det kan jeg fandme love dig for. Det er eddermame kriminelle. Det kan jeg fandme love dig for. Malte, er der nogen her, der er kriminelle? Hvis du Malte? Heller ikke med det amatørpis. Hvad fanden? Hey, hallo! Hey, du! Jens Høj, du kommer kraftedeme tilbage! Gå ud, ud og hent ham. Ud for helvede, jeg kan det ikke. Ud! Ja, tak. Det ved jeg godt. Det var muligvis den fedeste ting, vi har lagt sig ud af. Det var godt, det var godt. Nu sker der noget. Det var skidegodt, det der. Ja, det gør jeg helt sikkert. Sygt. Okay, alle sammen, opdatering herfra. Vi er blevet færdige med at filme for i dag. Lige nu venter vi bare, at folk er klar til, at vi kan tage tilbage til, eller at vi kan tage hen til hotellet, hvor vi kan få hvile os lidt, og så er vi så klar til i morgen. Så alle sammen, så er vi kommet til hotellet, hvor vi skal så bo de næste 10 dage. Så er det sådan, at nu skal vi bare have fået slappet godt af, og så være klar til morgen i hvert fald. Jeg tænker, at jeg vil have redigeret min video, og så have lagt den anden video op, hvor jeg kigger igennem de billeder, som jeg har fået optaget. Ellers så bliver det bare sådan, at jeg vil redigere min vlog, og så tror jeg bare, det er det for i dag. Måske lige gå ud og så få noget at spise. Ellers så skal jeg bare få slappet af. Men jeg skal nok give en sidste update her lidt senere. Nice. Se jer! Ja. Så sidder man her, og så har man lige fundet ud af, at man har glemt sin høretelefon, og så... Fedt, nej. Okay. Jeg er i gang med lige at få uploadet min video, og den kommer så ud her i... For mig er det... Lad mig se. For mig bliver det så den 2. juli. Det er så i morgen. Og den kommer så ud kl. 12. Ellers så bliver det sådan, at jeg skal så have redigeret min vlog. Og klokken er lige nu 20. Så jeg prøver lige at se, hvor langt jeg når. Nå, okay folkens, jeg har så fået redigeret mit vlog. Som så kommer op her den 4. juli kl. 12. Jeg kan lige se her. Det er så mit andet vlog, der kommer op, så glæder jeg derude til den 4. juli. Men ellers så tænker jeg, at det var det. Nu skal jeg så bare slappe af og tage et bad. Så jeg tænker, at jeg hopper op på værelset igen. Så ja. Yes. Yo, bro. Hello. Okay. Tænker jeg afslutter videoen. Okay, alle sammen, så er jeg kommet tilbage til hotelværelset, og så tænker jeg bare lige slutte af her. Jeg vil bare lige sige tak, fordi I så med. Jeg håber, at det har været underholdende nok for jer. Men ellers så tænker jeg, at vi ses næste gang, når jeg ligger op igen. Så ja. God dag til jer. Peace out.